Jeg tænker mig på at give videre. Og hvis nogen af jer kender en meget, meget bedre, meget, meget bedre filmprogram, må jeg godt sige til, at jeg er ikke helt tilfreds med det her. Så det håber jeg, I vil hjælpe med. Om for at det ikke går lidt for kedeligt i den, så tror jeg lige, at jeg vil prøve at se, om det er ikke den, jeg skal bruge. Kunne det være, at jeg lige skulle lave et eller andet mønster? En eller anden smart måde? Så er jeg ikke dumme, bare lige kom ind over det. Men jeg ved ikke. Sådan her. Vil det blive det for grimt? Nå, så er det næste. Okay, det ser fint ud.
Oh, Minecraft. Det bliver godt. Det synes jeg. Jamen, det ser det godt ud. Nå, men jeg tror lige, jeg laver nogle flere, så. Jeg bygger lige den her færdig, så stopper vi for det. Hvor er lige se. Det er ikke om det tager noget tid. Nå. Subscribe, like, kommenter, del. Gør vi med. Vi ses.